rigtig nok blevet december, og juletræet er pyntet. Hvis du ikke kunne være mere ligeglad, så kan du glæde dig til at se Danske Film på Zulu alle hverdage, helt uden jul. I aften kan du se komedien Store Planer. Hvorfor tager du dig ikke sammen og får dig et arbejde? Jeg har et band. Der er også en virkelighed, Ville. Vi skal ikke spille andres nummer mere. Vi skal have en pladekontrakt, vi skal lave en demo, vi skal spille rigtig koncerter. Jeg tænker på noget. Er det rigtigt, at I er større pikke end os andre? Og det er i aften kl. 20.55. Glædelig sule.